Thijs. Nej, det er hvad hedder Michael. Hvad hedder det? Du har, hvad hedder det, 2 scooter til salg inde på, hvad hedder det, DBA. 2 scooter. Ja. Ja, til børn. Nå, jamen hvor hurtigt Eller kører hvad de der? snakker vi om? Hvor hurtigt kører de der? Er du sikker på, at du har fået rigtigt nummer? Ja, de ja, vil jeg tror... gummihjul. Øjeblik. Du får lige min kone. Ja, Dorte. Ja, det er Michael. Ja, hej. Hej. Nå, men det beklager jeg lige, at han ikke lige vidste, men jeg har ikke lige fortalt ham det endnu. Du har, hvad hedder det, nogle scooter til salg med gummihjul. Ja, det er rigtigt. Ja, hvor hurtigt kører de? Hvor hurtigt de kører? Ja. Det... Hvad tænker du på? Sådan en kilometer i timen. Det ved jeg ikke. Nå. Altså, det er jo sådan nogle børnescooter. Nå, men jeg kan da se, de har cylinder og sådan noget. Det er godt nok trehjulet, så jeg vil godt nok gå det for trikes, men okay. Ej, det er jo sådan en plastik børnescooter. Jamen, hvor hurtigt kører de? Det ved jeg. Altså, det kan jeg altså ikke svare dig på. Jamen, sådan ned ad bakke. Jamen, det aner jeg. Jeg ved slet ikke, hvor du vil hen. Det er jo sådan en almindelig plastik børnescooter til små børn i 2 år. Alderen. Jamen, jeg skal jo bruge den til hverdag, jo. Ja, så skal du nok finde nogle andre. Så den kører ikke så langt på literen? Ja, den bliver slet ikke tanket. Nå. Hvor mange hjul har den? Jeg tror, du skal finde en anden cykel. En med motor på. Det er et scooter, jo. Nej, det er det ikke. Jamen, det står der. Nej, det er legetøj. Nå. Jamen, så er der et eller andet, jeg har misforstået, eller hvad? Så er der et eller andet, jeg har misforstået, at de er også billige. Jeg tror, der er noget, du har misforstået, ja. Det er legetøj, du ringer på lige nu. Nå for satan. Det var sgu ikke klart. Børnelegetøj. Jamen, hvor langt har de kørt? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, det er børnelegetøj. De har jo ikke kørt noget antal kilometer. Nej, men så timer? Det kan godt være, at den havde dækkene, de er slidt jo. Jamen, det er de ikke. Det er hårde gummidæk, som aldrig bliver slidt. Så der er heller ikke noget affjedring på dem? Nej, det er der heller ikke. Nå, jamen, så vil jeg... Er det noget... har du børn selv? Nej, men jeg skal bruge den til hverdag, sagde jeg jo. Hvis du ikke har børn selv, så hjælper det nok ikke så meget. De kan ikke holde til en voksen. Så knækker de hele alle sammen. Siger du, jeg er fed? Nej, det siger jeg ikke. Hold kæft, mand. Nå. Jamen,